Godmorgen og velkommen til det her andet seminar om economy og well-being, som vi denne gang afholder i samarbejde med Dansk Erhverv. Selvom det måske ikke er så populært at bruge flymetaforer, så kan man så sige, at på det første seminar, der boardede vi, og på det her andet seminar, der er vi så på vej ud mod startbanen på den her færd eller den her rejse, som vi har startet på her i Komiteen for Sundhedsoplysning og forhåbentlig i samarbejde med, eller sammen med jer, der hører på. Det er mig en stor glæde at kunne sige, at med 100 tilmeldte, eller flere end 100 tilmeldte, så er det jo så anden gang, at vi har oplevet en meget stor, måske overvældende, men meget stor interesse, og jeg sætter på, at der kommer lidt flere på, end der er nu. Tidligere på ugen blev jeg faktisk spurgt, hvorfor, og om det her egentlig ikke var sådan en lidt økonomisk ting, vedkommende der spurgte, hvis der er en baggrund som økonom. Og man kan sige, det er det måske, men det er måske også en konsekvens af, hvor verden er i dag. I snart 100 år har vi målt velfærd som vækst. Tilbage i 30'erne fik vi det, vi i dag kender som BNP. Og kan du sige, BNP har været vores internationale eller globale måleindikator for vækst og dermed også velfærd. Men kigger man på verden i dag, så er det måske ikke ligefrem vækst, vi har brug for. Vi står over for en, det ved vi alle, en klimakrise. Vi står over for en global udfordring og national udfordring på overvægt, mental sundhed og en stigende ulighed, ikke kun inden for sundhed, men en generelt stigende ulighed globalt set. I et post-corona-samfund, i en post-corona-økonomi, har vi set, at sundhed spiller en stor rolle for alle økonomier. Og derfor har vi måske netop brug for nye måder at tænke og måle på, og ikke kun vores gamle, velkendte BNP. Det er simpelthen nye måder. Vi har simpelthen brug for nye måder at se verden på. Economy of well-being kunne være en af de måder. Og med det vil jeg byde velkommen til det her seminar. Og forhåbentlig har nogen af jer lyst til efterfølgende at følge vores rejse og i virkeligheden være med på den her rejse, som vi har givet os ud på. Vi har ikke sat en ny dato for et tredje seminar, men vi ved, at det bliver i marts 22. Og med de her ord, så vil jeg give depechen videre til Anders Kühnau,